fine interview, der ligger med Frederik Birk på Viaplay. Hvis man ikke har set det, så gør det. Kom tættere på manden. Danske Superliga. Og her er altså Brøndbys startende 11. Sidst vi så holdet her. Med fodbold igen og fantastisk stemning. Så vi skal bare ud og angribe, ud og tage kampen over på vores modstander. Jamen, så må man jo også bare sige, at det skal være 9 point. At der kommer noget knald på, noget mere direkte her. Det skal man jo kunne se her også. Sådan der, kan man jo sige. Mileta Rajovic. Kvistgården ligger derinde, men... Så det er vel bare at se, om de ting, han er kommet med, at det bliver udført. Nate Rajovic forsøger lige at sparke til den med hælen. Vander herude. Slår den tidligt. Rajovic hopper over den. Kvistgården, og så er der gang ind. Velkommen til 60 års fødselsdag, siger Mathias Kvistgården her. Der bliver spillet fremad, og der bliver sparket kugler i kassen. 2,5 minut. Så er det nye Brøndby foran med 1-0 imod Viborg. Ja, og det er da i hvert fald en omstilling i høj klasse, vil jeg sige. Og så ja, det er da i hvert fald en tackling og et frispark, som han Suzuki, Vas, Suzuki. Kleiber har plads. Det er Lundvik, der lukker ned i første omgang. Mere Brøndby, det er Kleiber. Serginho skaffer. Sparker selv hjørnesparket. Serginho. Wallis, der bliver ramt af et par omgange derinde. Hver mission, han var på der. Det vil jeg sige, det var nærmest 80 meter, han skulle. Hvis ikke det var 90. Yes. Wallis på jagt, men han bliver skærmet. Levering fra svenskeren. Ja, men også kommer han så heller ikke på her, Kleiber. Serginho, der holder sig bredt. Der kommer indlægget så, men igen. Netop Vas her. Bold ind mod Mileta Rajovic. Ja, der var der hånd på langt over hovedet. Markeringer for... Men den her, hvor man jo nævner, at det var fordi armen ikke var over hovedet. Den her, der er armen jo pænt over hovedet, ikke? Ja, langt over hovedet. Ja, han har ryggen til, det ved jeg godt. Og langt over hovedet. Og straffespark til Brøndby. Så må man jo også bare sige, at jeg husker ham oppe i Aalborg, hvor han jo... Der er heller ikke her. Brøndby altså stadig kun på 1-0. Den lander foran Kvistgården til Isak Jensen. Det endelig sted ligger Ementa, men også Jakob Vester i første omgang, og en afslutning herfra. Stolpen tager fra for... Igen ind mod Anusik Ementa. Elias Andersson, der starter godt på venstre back hos Viborg. Isak Jensen her bliver kantet. Elias Andersson indlæg. Vester forsøger at hente den baglæns i feltet til Serginho. Grønning kommer der igen. Kleiber kommer i vejen i første omgang, men de trykker på Viborg, og de får trykket Brøndby helt ind omkring eget lille felt. Vasser Lundvik. Men Menta får et frispark af Sean Kleiber. Smider den fornemt væk. Elias Andersson, men Suzuki her. Divkovic forsøger at komme med i overlap indenom. Han får den her. Det er fornemt. Sætter ham væk fra Lundvik. Får ikke til. Derinde kommer Lundvik. Og et hjørnespark med. Her sparker han hjørnesparket, og den ligger ikke så dumt derinde. Det er Alves Ibsen, og så er der en ny mulighed til Viborg. Og det er Ivan Nesberg, som begik straffesparket i modsatte ende her, der stiger ubesværet op mellem venner og fjender. Og hætter den ind bagved Patrick Pence til 1-1. Ja, ufortjent kan man vel ikke sige. Det er Brøndby-mandskab, der ikke formår at clear den her bold væk. Har muligheden et par gange, vil jeg sige. Divkovic, direkte Divkovic. Men Lukas Lund. Serginho over for Divkovic. Menta ligger derinde, men også Kleiber. Får den ikke ordentligt væk, Kleiber. Bold, der lignede den, de scorede på lige før. Hopper danser i Brøndbys forsvar. Så Kleiber. Søger den flade bold. Ja, der bliver ellers råbt udefra. Suzuki. Aflæg fra ham igen her. Kvistgården. Men ingen problemer for Mbom. Der ligger Ementa, og det er tæt på, at det bliver 2-1 til Viborg. Og så er der ingen, der dækker Ementa op. Overhovedet ikke.
Han er ellers til brug. Dårlig hjørnespark. Prøv at høre, I kan bare lægge den ind i det rum, altså. Sean Kleiber bliver holdt tilbage af... Så er det Jeppe Grønning, der kommer for sent på. Jakob Rasmussen og Frederik Alves er med frem på den her hos Brøndby. Frispark. Til Ementa. Ja, i den grad. Som kommer op her og laver frispark på Jakob Rasmussen. Ja, men Jempe Wallis fanger den alligevel. Kvistgården forsøger at lægge den videre ind. I skal i stedet for at spille den fra bak til midterforsvar til næste bak. Ivan Nesberg, det bliver interessant at se, hvad der kommer til at gå for sig i anden halvleg. Ned og mod bolden. Det kunne jeg godt tænke måske i anden halvleg. Tak. Der sagde altså Frederik Birk, han var tilfreds med det første. Det er det første kvarter. Det var måske lige højt nok stærkt. Ja, det er Suzuki for første gang. Han forsøger at lægge den ind til Nikolaj Wallis, men det ender med et selvmål, så det ender ham her, Daniel Anjembe, og anden halvleg i det her jubilæumsbrag for Brøndby starter altså præcis som første gjorde det, nemlig med en scoring. Jeg synes, det er en af dem, vi ikke har set ret meget fra i første halvleg. Suzuki, en masse underlige boldtab, vender og drejer rundt omkring sig selv. Her bliver der noget direkthed i det, og det ender altså med et indlæg, som bliver kuret i kassen af Anjem. Men det ser ud til, at de er kommet ud på... Alves kommer ud. Suzuki kan komme afsted igen. Yuito Suzuki har Justin Lundvik efter sig. Stadig Suzuki. Rajovic finder en position derinde, han sparker selv. Og en redning fra Lukas Lund. Og en god ind af slagsen, Carsten. Den redning der er også en fremragende tur fra Suzuki og en fin afslutning. Hele vejen over fra midten af egen bane. Gør de fleste på det stadion her. Hvad sker der der? Brøndby spiller i græsset ind i Viborg-feltet. Kvistgården er det, der tager sig til ansigt. Som Brande straffesparket, sparker hjørnesparket her. Forsøger at lægge den lidt. Ja, Elias Andersson. Venstrefodsindlæg. Vester ligger derinde med godt. Eller det udmærket spillet til siden af Anusike Ementa her. Det er Serginho, der sparker. Men også over for Wallis. Divkovic er væk. Stadig Wallis. Og Vas er inde for benet. Og sådan de kom til deres udlignende scoring, Viborg. Efter et hjørnespark, der ikke blev clearet ordentligt. Det gør det her heller ikke. Isak Jensen. Og ved du hvad? Det er ikke der, han... Spillerne på nogle mærkelige områder. Ja, her må han jo bare tage konsekvensen og så høvle den fremad. Til gæsterne. Igen er der flest Viborg-spillere i returområdet. Masser af bevægelse, masser af positionskamp derinde, og det er i bagerste område af det Nesberg, der kommer op, så er det Norden. Kvistgården, Suzuki. Så er der plads. Over hos Marko Divkovic. Suzuki og Nate. Suzuki igen. Suzuki og ved du hvad, det er godt. Ja, så må man gerne rende og tage små underlige berøringer, hvis det ender med et spark som det der. For det er jo det, vi ved, han kan. Den lille målfarlige og lynhurtige japaner spiller 1-2 med Mileta Rajovic, og så står det 3-1 til Brøndby. Et dejligt frispark i det lange hjørne. Ja, der kan der kun være fuldstændig enig med dig, Carsten, for det der, det er fremragende. Han har haft nogle lidt besynderlige boldtab her indimellem, hvor han ikke rigtig har fået boldene med. Det virkede også sådan lige i starten på den her situation, at han heller ikke rigtig fik den med, men så må vi bare sige, at han har noget i små rum og små væver drib. Indlæg ind mod Wallis og Rajovic. Nedfald her, Nate. Ny afslutning mod... Ja, okay, jeg er med vristen. Jeg troede lige i første omgang, det var en god gammeldags. Igen ned og tage fat i bolden. Igen involveret. Det er Sean Kleiber. Det er det Nate. Kleiber. Og igen det... Her, vi har jo før set ham spark fra distancen, men den her er jo endnu større. Serginho. Så løfter den ind over Patrick. I duel med Suzuki. Japaneren viser lige, han ved godt, han har begået en forseelse. Ja, jeg tror, han i første omgang giver fordel.
Ja, den er for nem at gå op til. Ikke offside på netop Kvistgaard her. Kigger efter Rajovic. Ja, det er godt sat op af Brøndby. Det er en fin flad. Det er ikke. Vasindlæg med vinkel på. Alves forsøger at komme op. Thomas Jørgensen. Rasmussen. Alves. Og så Suzuki på. Forsøger at spille den tilbage til Manuel Mbom. Bundgaard indad. Rajovic forsøger at lægge den til rette netop her. Philip Bundgaard og en afslut. Så det er der ikke. Det er en af Daniel Vlaster lige ved at ramme den. Hvad gør han der? Tager han med hånd? Tilbage. Ser han ikke. Dobbelt trippel chance til. Lad os se den igen. Kigge det igennem. Klart, der er ikke noget at komme efter her. Læg mærke til det. En bum. Der. Værsgo. En lille redning. Ja, det kan jeg jo ikke. Altså, du ved, der er jo lidt af det der. En bum, han ved godt, at der kommer en... Endnu et straffespark. Til at lave en fejl. Det er en anderledes måde at sparke på. 4-1 til Brøndby. 5. sæsonscoring af Mileta Rajovic. Scorede også mod Rosenborg. Scorede mod FC Dallas. Scorede mod Hvidovre i optaktskampene, så var altså den Brøndby-spiller, der scorede mest i testene. Brighton-Chelsea, er det sådan? Ja. Så den kan man jo more sig med. Den sker. Og det er jo ikke, fordi det er sådan halsbegavet, han er ude i. Nej. Og når vi nu snakker om den her kamp mellem Brighton og Chelsea, så lad os bare lige gøre reklamere. En bum, der begik straffesparket, og så er det udmærket kommet ind fra siden. Nu går fra banen. Så får vi en Superliga-debutant ind. Ser situationen her. Ja, der er frispark, det er der ikke nogen tvivl om. Elias Andersson. Og igen ligger han derinde. Man kan godt købe ind på, kan man ikke? Rajovic. Den der, den ender inde hos Patrick Pence. Og omvarme. Så man kommer over ikke til at se et fuldstændig... Nej, det tror jeg bestemt heller ikke, vi gør. ...udtryk. Suzuki bliver nedlagt ind som... Thomas Jørgensen. Og forsøger sig med en fladbold den foran. Birk. Sandy Putros fløjter af en 4-1-sejr til Brøndby Stadion på den her jubilæumsaften på Vestegn. 1-sejr til Frederik Birk og Brøndby. Vi kunne sige alt muligt mere heroppe fra, men